Da jeg sad og kiggede efter informationer om krigen i Afghanistan, fandt jeg denfjernekrig.dk. Den fjerne krig er titlen på både en udstilling på Tøjhusmuseet, en bog og en webportal, denfjernekrig.dk. Man kan høre mange personlige beretninger fra udsendte soldater, der er vendt hjem igen. Historierne fra de udsendte soldater i Afghanistan virker først og fremmest ægte. Efter at have været inde på den, besluttede jeg mig for at tage på Tøjhusmuseet. Normalt forbinder folk Tøjhusmuseet med store kanoner, men der er noget, der er anderledes for tiden. Her står jeg i udstillingen Den fjerne krig på Tøjhusmuseet. Her har Tøjhusmuseet forsøgt at genskabe en lille del af Afghanistan, som I måske kan se. Vi følger soldaten fra han sidder på sit værelse hjemme i Danmark og kigger på dokumentet Min sidste vilje, som han skal udfylde, inden han tager afsted. Senere kommer vi med til Afghanistan i yderst realistiske omgivelser. Overalt i udstillingen er der små skærme, som man kan trykke på og få mere at vide om krigen i Afghanistan. Det giver udstillingen et meget personligt præg, at man kan høre alle disse små historier. Min funktion som tolk er således, at der er i Price, der hvor jeg skal være, er der kun 2 legetolke. Mine forventninger nu her er, at jeg kommer ned og møder personen i lokalbefolkningen, eller personen, som er en del af Afghanistan, som selvfølgelig har utrolig mange spørgsmål omkring vores tilstedeværelse, og på sin vis utrolig gerne vil, at der kommer en udvikling. En del af intentionen med at lave den her udstilling var også, at man kunne give soldaterne, de hjemvendte soldater, et sted, hvor de kunne fortælle deres historie. Og omgivelserne er perfekte. Heldet var med os den dag. Det er overskriften på den opstilling, som står bag mig. Et bilmord fra Afghanistan. Og vi kan høre soldaternes historie fra deres egen mund, hvor de fortæller os, hvordan de kørte på en vejsidebom og slap fra dem med livet ved hånden. Udstillingen Den fjerne krig slutter her foran pølsevognen, hvor soldaterne er tilbage i Danmark. I det hele taget er der lagt stor vægt på at fortælle soldaternes egne historie. Det gør krigen meget nemmere at forholde sig til. Man kan sige, at udstillingen Den fjerne krig gør krigen mere nærværende.